Vi danskere taler i mobiltelefoner som aldrig før. Men når vi pludselig kan tale i telefon overalt, kræver det også en ny hensyntagen til dem, man er i nærheden af. En helt ny mobil etikette. Og lillebror, hvordan går det med den? Det går af helvede til. Ja. Folk render rundt og skriger som sindssyge i deres mobiler, uanset hvor det er. Selv i biografen, der skal tosserne ringe op og bare for at sige, nå, hvad så der? Jo, men... Og hvorfor skal ringetonerne være så fuldstændig latterlig høje? Man får jo chok. Det lyder som en barsebækkersprung i luften alarm, når en eller anden popstøvles mobil ringer. Godt. Det er meget interessant alt det, du siger, men hvis vi prøver at holde og fast i... Og melodierne, de skal være så skide avancerede og specielle. Jeg er unik. Jeg er speciel. Min mobil spiller Rimsky-Korsakovs 3. symfoni. Ja. Gud, er du der ej speciel. Du er bare tossen med mobilen, der lyder af lort. På længere sigt, lillebror, så kan vi vel godt forvente... Og det er også fuldstændig umuligt at lave en aftale med nogen mere. Nå, men vi ringes lige ved om hvornår. Hvorfor fanden kan vi ikke bare aftale det nu? Ja. Næh, vi er frie fugle. Vi skal ikke bindes af tidspunkt. Måske kommer der noget vigtigt i vejen. En sms måske. Og det er meget sjovt, du nævner det, fordi netop sms er jo en meget praktisk måde. Ja, at... Hvorfor skal de skrive, når de har en telefon? Det går sgu da 148 gange hurtigere at ringe op. Og det går endnu hurtigere, hvis de bare snakkede med en, mens de var der. Ja. Vær dog til stede, der hvor du er, idiot. Sluk den lorte mobil. Jo, godt. Rent teknologisk, så og kan man... Og så den der sms-sang. I'm sending you an SMS. Hvad er nu det for noget? Skal vi ikke lave et hit om det der SMS? Jeg er en halv gammel nar, uden noget talent. Ja. En dårlig teknorytme. Et omkvæd, som var til års fra DM i staveplade. Og vupti, så er de kunstnere. Ja, og hvis vi vender tilbage til vores snak om mobiltelefoner... Jeg er træt af det der teknorytme-pis. Ja. Men her til sidst, lillebror, hvad tror du bliver fremtidens trend inden for alt det her mobiltelefon? Hvor skulle jeg vide det fra, fjols? Jeg er jo en marionetdukke. Ja. I skulle have et trælår hele bundet. Det der, det er ikke et trælår. Det er det, man kalder et cirkelspark, skulle lige vide. Det går ondt. Hej, hallo? Ja. I derude bagved, I har glemt at putte noget ind i ham her, Bertelsen, så han kan høre efter, hvad jeg siger. Skallen er jo fuldstændig tom. Ja. Tak til lillebror, som var jeg med. Jeg er ikke færdig. Nej, så skal det være kort. Hvad har det gang i, spørger vi hinanden. Hvorfor er dumhed det, alle vil have? Selvfide tosser, dumme som fanden. Lillebror giver dem et trælår i dag. De uaktuelle nyheder er ved at være slut. Her til sidst kan vi lige nå en kort nyhedsoversigt.